I folkeskolen havde Flemming svært ved at sidde stille, og han endte på en kostskole som 16-årig. Det viste sig senere, at hans uro i kroppen skyldtes, at han led af sygdommen bipolar affektiv sindslidelse, hvilket han blev diagnostiseret som 19-årig. I starten fik han medicin, men han fandt ud af, at emotion og meditation havde en stor positiv effekt på hans sygdom. Han har et stort behov for motion og løber, cykler, svømmer og dyrker pilates, for at holde sin sygdom i ave. Siden 1982 har han været gift med balletdanserinde Linda Hindberg, som han mødte i 1977, og han har tre døtre.